alle lige nu. Okay. Nej, Sebo-lille, den gik op, gjorde den. Ja, du er også mand i satan. Nå, se mor, det er en muldvarp. Du må bare se til, at du ikke kan have mere dømmerspil på gulvet. Ja. Så nej tak en anden gang. Se den der tromme. Ja, eller gør det lidt der. Du kan sagtens. Ja. Andre programmerne ligger og venter på dig. Sebo, din kære. Ja, fint og spil. Kom nu, lille Per. Start den temmelig nasty fejlsøver op. Så kører den, Bodil Kjær. Det går godt nok stærkt. Nej. Nej, hvad er nu dette? Så fik netpiraterne alligevel kløerne i lille Per. Hvad vil der ikke ske, hvis muldvarpen opdager, hvad lille Per laver? Man kan altså ikke klø til ham, når han kommer hjem igen. Følg med i næste afsnit af Lille Per og netpiraterne.